Hvad? Ja. Uden at tage hjælpemidler i brug. Kom nu, lad mig skyde. Okay, eller. Du burde så meget. Kom med benene, kom med benene. Nej, det er ikke mig blive rundt, så skal du bare stå op med benene. Ja, ja. Så det står bare slet ikke. Mine ben giver mod sammen. For at du kan komme ned i hovedet. En gang til. Ja, jeg gør det. De er ikke kommet op igen på huset, de er ikke lavet nogen af dem. De kan nå op. Jeg er nok blevet individet. Jeg prøver at stoppe her gang så. Han ligger ude her om min måde, så prøver jeg at stoppe. Jeg prøver. Det gør det ikke. Okay, så hænger jeg over lige på rigtigt. Og så ja. Om det ikke er reddet, så skal I herfra. Så mangler I til, at den her gang Mark ikke går ned til knæerne. Okay. Det siger jeg, at man har vej. Ja. Op! Så vil du på YouTube, Linda? Min brystkasse. I er første! I mangler en gang endnu. Ja, vi kan ikke prøve at starte en gang til. Ja. Jeg går lige i ryg. Kom nu. Er det nemmest? Jo, ja. Klar? Ja. Op. Du skal op med benene. Hold kæft, mand. Ja, vi mangler stadig en tur endnu. Jeg tror, jeg er ved på film. Ja, den er fucking... Så ja. Og kæmpe os med at arbejde sammen, det går rigtig godt. Jamen, det er ikke nemt at arbejde sammen længere. Okay, vi prøver igen. Kom godt de andre. Vi kunne prøve det. Vi har prøvet det. Prøv ganske så, hvor du prøver ud her. Ja. Skal jeg lige have mikrofonen under nu? Hiver lige lidt op på den. Nej, bare lad os sige noget nu. Nå ja, fordi jeg blev ikke gjort til grin, vel? Det gør jeg heller ikke. Det er det, jeg kunne se til, at den går ud. Nej, det kommer ind på fest. Ja! Ah!